Og så mere hul. Laver du mere hul? Ja. Kom lige over hjem. Vi laver hullet færdigt. Kom. Hvor skal du hen nu? Du skal hjælpe, ikke? Ja. Klar. Så er vi færdige med at lave hul. Hvad skal vi så? Bære. Jeg skal bære, men hvad skal man først? Nemlig fat i. Så skal vi rulle. Rulle? Ja. Ja, altså rulle. Vil du også rulle? Kan du rulle over ved Michael? Kan du hjælpe Michael? Rulle, Michael. Ja. Kom her og rulle. Så ruller vi. Og træk. Tilbage. Og tilbage. Og tilbage. Ups. Og rulle. Sådan. Og tilbage. Og bære. Ja, lige om lidt. Skal lige være færdig med at rulle. Så. Og bære. Ja, lige om lidt. Så. Rul. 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 Og tilbage. Så kan man lave det. Og rulle. Rulle. Og tilbage. Så skal vi have klister på. Ja, Ja, så kan vi lukke. vi ligger. Hov. Hvad? Herovre. Ej, det er dygtigt. Og så lukker vi den. Så, og så bær. Ja, bær den hen til far. Uffa. Så bærer du der. Hold fast der. Ja. Og så bærer vi den hen til far. Så. Hen til far. Den vej. Er det hårdt, men tung? Det er det samme som I er.